Hej, mit navn er Chris. Velkommen til Ocean Dives YouTube-kanal. I dag der skal jeg fortælle dig en lille smule omkring, hvad en vingevest er. Og den nemmeste måde at gøre det på, det er ved at tage begge dele med. Så jeg har taget en almindelig BCD med, og så har jeg taget en vingevest med her. Og det du skal forestille dig, det er, at du skal tænke i en rygsæk. Så du skal simpelthen tænke, når jeg har den almindelige BCD på herover, så har jeg en rygsæk på, hvor jeg bærer min flaske og mit regulatorsæt. Det er jo egentlig sådan, den er. Men det du også har, det er, at du har også en afbalanceringskilde. Og den afbalanceringskilde, det er den, du bruger til at ligge med positiv opdrift i overfladen, når den er helt blæst op. Det er den, du bruger til at regulere din afbalancering, når du ligger og dykker nede, så du ligger neutralt afbalanceret. Og det er den, du tømmer luften ud af, så du får negativ opdrift, så du begynder at dukke nedad. Herover på en almindelig BCD, der er det hele jo i én enhed. Det er simpelthen bygget sammen. Men på en vingevest, der er de ting løsrevet fra hinanden. Så du skal simpelthen se, her der har du en bagflade og et harness. Nu har jeg taget en alubagflade, fordi den er nem at slippe rundt på. Det kunne have været et softpack, det vil sige noget, der ligner det andet her, men kun består af kordurer og så noget bånd. Og det kunne have været en stålplade, altså rustfri stål, som kunne have været 2, 3 og 4 kilo tung. Det kunne have været hvad som helst. Jeg tager en alubagflade, fordi den er nem at håndtere. Så her der har du simpelthen din rygsæk. Her der har du det, du bærer det på. Herover har du hele luften integreret rundt omkring. Hvis du kigger her, så kan du se, at du har luft hernede. Og det betyder, at når du lukker luft i den og ligger op i overfladen og skal have positiv opdrift, så kan den trykke en lille smule ind under dit ribben. Det kan en vingevest ikke, fordi al luften den sidder simpelthen om bag på dig. Nu prøver jeg lige at lægge den her om på her. Så her har du simpelthen al din luft samlet om bag på. Så når du lukker luft ind i den her, så kan du overhovedet ikke mærke, at du har gjort det. Du kan selvfølgelig mærke, at du ligger med positiv opdrift op i overfladen, men du kan slet ikke mærke det, fordi det trykker ikke nogen steder, det klemmer ikke, det gør ikke noget som helst ting. Og vi skal ikke snakke så meget om fordele og ulemper. Vi skal i virkeligheden bare snakke om, hvad er en vingevest. For der er udbredt misforståelse omkring, hvad en vingevest er. Men basalt set, så skal man forestille sig, at ens afbalanceringskilde, det der giver den positive, den negative, den neutrale opdrift, er løsrevet fra ens harness, altså ens rygsæk, som du bruger til at bære de her ting. Så her er den ene ting, her er den anden ting. Og over på den almindelige BCD, der har du begge ting samlet i en. Hvis du lukker luft ind og ud af den, nu har jeg lukket luft ind i den. Du kan se, der er luft hernede. Jeg ved ikke, om du kan se, men det kan jeg fortælle dig, at der er. Der er simpelthen luft hernede. Og du kan se, når jeg lukker luften ud af BCD'en, nu skal jeg til at gå nedad. Nu har jeg positiv opdrift i overfladen, nu lukker jeg luften ud af den, fordi jeg gerne vil nedad. Så kan du se, der forsvinder noget herover. Og det, der er masser af fordele og ulemper ved begge dele. Faktum er bare, at hvis du har en vingevest, så vil du sandsynligvis føle, at du ligger fantastisk godt under vand. Det ligger sindssygt fedt. Og det store problem kan være med dem herover, at hvis man får købt den lidt for lille, eller at den ikke lige passer dig helt perfekt, så risikerer du rent faktisk, at den trykker dig en lille smule ind under mavebæltet, når du ligger og lukker luft ind i den, eller ind i ribbenene, når du ligger og lukker luft ind i den. Læg mærke til, når jeg blæser luft ind i den her, at den udvider sig over det hele. Så her har du hele samlet i en, over på en vingevest, og det er fuldstændig ligegyldigt, hvordan den ser ud. De er alle sammen lavet på samme måde. Der har du din rygsæk og dit harness på en måde, og du har din luftkilde, din afbalanceringskilde på en anden måde, om på ryggen. Hvad for en skal du dykke med? Jamen det afhænger lidt af, hvad du godt kan lide. Hvis du gerne vil dykke helt stille og roligt til 15 dykker om året, bare køre noget, som du er vant til at bruge, så tag en BCD. Hvis du vil gøre det en lille smule mere lækkert for dig selv, synes jeg, så synes jeg, du skal kigge på en vingevest. Og hvad for en type af vingevest, du så skal vælge? Ved du hvad, det kan vi altid snakke om. Vi har tonsvis af vingevester på lager for OMS. Vi har den fedeste Hydros BCD nede fra Scuba, som er en vingevest, hvor luften ikke er om på ryggen, men er sådan en hybrid ting, en kombination imellem de forskellige ting. Så det var en lille smule omkring. Her der har du en vingevest, her har du en almindelig BCD. Jeg håber, du synes, det var et fedt afsnit. Jeg synes, det var dejligt at lave. Du må have en rigtig dejlig dag. Ha' det godt. Hej.